God aften og velkommen til dagens nyheder. Mit navn er Hans Lange Lem. Vi starter med en kort nyhedsoversigt. En ny undersøgelse viser, at kvinder i gennemsnit har 15.000 hår på benene og 2.500 hår under armene. Ydermere er det nu videnskabeligt bevist, at man ikke kan slikke på sin egen albue. People's Press har besluttet at udsætte udgivelsen af Thomas Rathsacks bog Jæger i krig med eliten. Med os fra København har vi nu Ulla Terkelsen og den nyudnævnte forsvarschef Teddy Bjørn. Tak, Lem. Jeg står her med den nyudnævnte forsvarschef Teddy Bjørn. Goddag, Teddy. Du udtrykte den holdning, at denne bog er skadelig for Danmarks sikkerhed. Hvordan er den skadelig? Det er jo klart, at den bog afslører de allieredes taktik i Afghanistan, og dermed sætter bogen danske soldaters liv i fare. Kan du komme ind på noget specielt, noget konkret i bogen, som du synes har særligt skadelig karakter? Men jeg vil ikke stå her og afsløre farlige detaljer for dem, der ikke har læst bogen endnu. Det er også kommet frem, at I har lægget en arabisk oversættelse af bogen til medierne. Hvorfor har I gjort det? Altså, jeg kan ikke stå her og diskutere forsvarsprocedur med dig. I bogen fremgår det også, at I flere gange har brudt Genève-konventionen ved at forklæde jeres soldater som civile. Har du nogen kommentar på det? Ingen kommentar. Ja, tak til dig, Teddy. Det var alt for nu. Ulla Terkelsen, News for You, København. Tak for det, Ulla. Jeg får netop nu at vide, at vi har modtaget en video fra Al-Qaida-medlem Embal Sesheri, hvor han udtaler sig om bogen. Yalla, yalla, zih, move. يمشي يمشي واقف يمشي يمشي قرب لهون لو سمحت قرب يلا يلا تعطيك العافية يا شباب قرب لهون لو سمحت قرب يلا يلا تعطيك العافية يا شباب افتح الصندوق يا خيي افتح الصندوق انا ما حكيت عنك انك تفتح قرب لهون لو سمحت قرب يلا يلا. Det var alt fra News for You. Tak for i aften.